Så hvis der kommer en virksomhedsleder eller en mellemleder eller et eller andet og siger, jamen nu har vi besluttet, at vi skal det her, så vil jeg bare som medarbejder starte med at fornægte alt det der, fordi det har jeg egentlig ikke lyst til at forholde mig til. Og så er det bare op ad bakke til at starte med. Så derfor så har jeg også i det her værktøj taget højde for, at man netop kan involvere relevante mennesker undervejs i det her. Fordi min erfaring, som jeg har gjort mig undervejs, det er jo mere du kan involvere de her mennesker, som får en afgørende betydning for eksekveringen bagefter, jo større succes får du faktisk.